Kære beboer i NAB. Opdager du en dag, at der mangler lys på trapperne, i gårdene, eller har du et problem med din hoveddør, din cykelkælder eller noget tredje, bedes du rette henvendelse til gårdmanden. Dette kan du gøre på mange måder. Du kan skrive til gårdmand Jonas, enten via sms eller e-mail. Du finder mail og telefonnummer her på Probo, eller du kan oprette en serviceopgave. Her kommer en lille guide til, hvordan du gør dette. Det første, du skal gøre, er at logge ind på Probo. Adressen er 1919nb.probo.dk. Her klikker du oppe i højre hjørne og vælger login. Så skriver du dit brugernavn og password. Så trykker du på menu og vælger serviceopgaver. Nu skal du vælge i hvilken kategori den serviceopgave du ønsker udført befinder sig. Derefter skal du tilføje en lille beskrivelse af opgaven. Når du er færdig med beskrivelsen af opgaven, trykker du på OK og gem. Din serviceopgave er nu oprettet, og du vil muligvis modtage en bekræftelse på sms og eller e-mail. Ligesom du også vil få besked, når opgaven er fuldført. Det var alt, og tak fordi du så med.